Er du klar? Hvordan er det at være professionel fodboldspiller? Det er rigtig, rigtig fedt. Det er noget af en drengedrøm. Jeg tror, der er mange unge drenge, der går og drømmer om det. Og når man så egentlig er her, så udlever man jo den drøm. Hvor mange penge tjener du om måneden? Ja. Det er meget forskelligt. Det er ikke noget, man sådan generelt går rundt og snakker om. Nej, det ved vi godt, du har. Har du tid til din familie med alt fodbold? Ja, det har jeg. Jeg har faktisk forholdsvis meget fritid. Som fodboldspiller, der er du det, der hedder 24 timers professionel. Du måske ikke så lang tid på arbejde, men du skal hele tiden sørge for at få din dagligdag til at være professionel, spise det rigtigt og sove det rigtigt. Men når det så er gjort, så er der stadigvæk masser af tid til at se familien. Hvordan? På håndboldskolen blandt andet også. Og Greve, det var forholdsvis tæt på Brøndby, og da jeg voksede op i start 90'erne og slut 90'erne, der var det jo selvfølgelig, at Brøndby var på toppen af dansk fodbold, så det er utroligt stort. Hvor tit træner I? Vi træner stort set hver dag. Undtagen om tirsdagen, der plejer vi at fri, og så om søndagen, så er der kamp. Hvad er din barndomsklub? Det har du så sagt. Ja, min barndomsklub, det er Greve jo. Ja. Hvor gammel var du, da du skiftede første gang klub fra Greve? Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg tror, jeg havde været en 13-14 år. Der skiftede jeg fra Greve til Brøndby. Men jeg er ikke helt sikker. Det kan være, du må spørge min mor om det. Ja, det var det hele. Ja, det er super. Ja. Så vil jeg held og lykke med det. Mange tak. Hvordan er det at være professionel fodboldspiller? Det har jo altid været en drøm at blive det, jo, så det er jo fantastisk at kunne leve af det, man gerne vil, ikke? Og har som egentlig som hobby, så det er rigtig, rigtig fedt. Har du tid til din familie med alt fodbolden? Ja, det har jeg. Man kan sige, at vi har ikke så lange dage efter træninger, er vi færdige ved 2-tiden, så vi har meget tid i hverdagene, men selvfølgelig der går mange weekender på, at man er ude og spille kamp og træne, og det går selvfølgelig ud over fester og fødselsdage og andet, ikke? Og det, som man misser ikke ved at være professionel fodboldspiller, men derudover er der masser af tid i hverdagen til at se familien. Hvordan har du med at spille i Brøndby? Ja, det er godt med at spille i Brøndby. Det er for mig den fedeste klub i Danmark, så det er selvfølgelig rigtig fedt at spille her. Hvor tit træner I? Normalt har vi en enkelt fridag i ugen, så ellers træner vi alle dage, og så har vi en kamp i weekenden normalt. Så det er jo i hvert fald 6 gange om ugen, ikke? Og så en enkelt fridag, højst synligt i hverdagen. Hvad er din barndomsklub? Jeg startede fra Amager. Jeg kommer fra Amager selv, så det var min første klub. Så jeg startede fra Amager. Hvor gammel var du, da du skiftede derfra for første gang? Jeg spillede der til at blive 11, skiftede jeg til B93, og så skiftede jeg 2 år efter til KB, og så Nordsjælland, og så Brøndby. Og det tror jeg var det hele? Ja, perfekt. Håber vi kan bruges. Yes. Det er godt. Jeg har startet. Hvordan er det at være professionel fodboldspiller? Det er et fedt job. Det er noget, man har drømt om, ikke? Og det er lidt sjovere at have sådan et arbejde end arbejde fra 8 til 4. Det er et kedeligt job, hvis man synes, man har det, ikke? Så det er et fedt job. Har du tid til din familie? Ja, altså. Og dine venner? Altså, vi har masser af tid, synes jeg. Det er sådan, når vi har fri, så er vi cirka fri om en 3-tid måske. Om eftermiddagen, så er der masser af tid til at komme rundt med familie og venner. Ja. Hvordan har du det med at spille i Brøndby? Jamen, jeg synes, det er et fedt sted at spille. Det er nogle fede omgivelser, faciliteter, og fansene, de er enorme i Danmark, så det er et fedt sted. Det behøver jeg ikke spørge om. Hvad er din barndomsklub? Jeg spiller i Kastrup Boldklub. Det er bare meget. Ja. Så ved du. Hvor gammel var du, da du skiftede derfra? Ja, jeg tror, jeg var omkring 12-13 år. Hvor skiftede du hen? Jeg skiftede her til Brøndby. Jeg spillede op gennem ungdomsårene. Junior, drenge, Og på første holdet? yndlinge. Jeg var faktisk på et tidspunkt var jeg nede på 3. holdet og spille. Det var som markspiller. Ja, okay. Har du altid været målmand? Ja. Det har jeg ikke. Jeg startede som målmand, da jeg var helt lille. Jeg startede som 6 år. Jeg startede som målmand. Og så blev jeg markspiller hurtigt. Fordi vi alle sammen var så gode, og vi vandt over de andre hold. Så var det kedeligt at stå jo. Ja. Så blev jeg markspiller, og så blev jeg markspiller, der skiftede til Brøndby. Og så
da jeg var ved at ryge nu på tredje hold, og så blev jeg til målmand. Så det har været lige siden. Ja, det var det.